klikker på søgeresultatet, ja, så sender Google en regning på over 1000 kroner til den udbyder, man har klikket på. I USA er det typisk advokatfirmaer, de såkaldte ambulancejæger og asbestadvokater, der betaler mest til Google. Det er omkring 1000 dollar bare for et enkelt klik. Det viser tal fra analysehuset Semrush, som de har trukket for TV2. Og det er altså nogle specifikke brancher, der betaler rigtig meget til Google. Dyrest herhjemme er det så for realkreditinstitutterne, når der søges på refinance mortgage formulering. Det er næsten 1100 kroner, men for eksempel lån bolig i 10 år koster omkring 400-500 kroner for et enkelt klik. Derefter kommer en hulens masse casinosider, som hver især afleverer i omegnen af 600 kroner til Google, når de dirigerer os spilleglade danskere videre ind på deres hjemmesider. Og det samme gælder næsten for bettingvirksomhederne, det er altså at spille på sport og den slags. Der er det en rund 500 kroner seddel, det typisk bliver til. Ifølge Fernando Angulo, der står bag den her statistik, han har trukket den for, så er der særligt fire brancher, der bruger formuer på de dyre klik hos Google. Actually, Google is taking a great part of the money here of the budget of the companies. There are four or five big players in the industry who are expending more money. I think they are expending a lot of money because they know that this is working for them. This is giving them great results. The first category, the first industry, is of course the internet and telecom companies. They are expending a lot of money. The second one is the finance industry. The third one is this is very amazing, is the education company and insurance company. Of course, they are making a lot of money making ad for them. Ifølge Rasmus Sørensen, der arbejder med søgeoptimering på nettet i virksomheden AdCore, så er Googles annonceforretning her i landet kæmpe stor. Det er jo helt vildt, at man er villig til at betale til over 1000 kroner for et klik på et link på et søgeresultat på Google. Men det er fordi forretningen bagved hænger sammen. Det er simpelthen fordi de virksomheder har råd til at betale så mange penge i annoncering. Fordi de tjener så mange penge på de her leads, de nu genererer. Du nævnte selv før ambulancejægerne. Der er simpelthen så mange penge i de her specielt amerikanske advokater, de her retssager, at de har råd til at betale så mange penge for at komme i kontakt med de kunder, som de nu har brug for. Så det er simpelthen fordi økonomien er der. Og virksomhederne, de kan være helt sikre på, at det giver mening for dem, eller er det Google, der nogle gange kan grine hele vejen til banken, så at sige? Man kan sige, der er jo ingen garanti for, at virksomhederne får den værdi, altså at de får kunderne ud af det. Der er en garanti for, at der bliver klikket på linket, at der er foretaget en søgning på det her søgeord, og der er klikket på annonce. Den garanti er der til i stor grad fra Googles side. Men at kunden så rent faktisk bliver til kunde for advokaten, det kan man ikke være sikker på. Men det ved advokatfirmaet i det her tilfælde typisk, at bare der kommer nok ind, bare trakten er stor nok, så skal de nok få nogen i kassen, om man så må sige. Så ja, de ved godt, hvad de laver, og det er derfor, de betaler så mange penge for det. Og det er en kæmpe industri, det kan vi ikke komme udenom. Jeg tjekker lige Googles markedsværdi forleden. Det er 4.500 milliarder kroner, sådan nogle beløb, vi slet ikke kan fatte. Der er mange nuller på, ja. Og forholde os til. Men for eksempel her i landet, du har arbejdet med det her i knap 20 år, Rasmus. Hvor stor en industri er det herhjemme, for eksempel? Det er en kæmpe industri. Ingen tvivl om det. Der bliver brugt rigtig, rigtig, rigtig mange penge på annoncering på Google, både på de organiske resultater, men i høj grad også på annoncerne. Og ifølge Peter Jaierswald, der repræsenterer den finansielle sektor, så giver det fin mening, at finanssektoren lægger så mange penge hos Google. Det viser jo, at der er meget konkurrence om boligkunderne. Og der bliver kreditinstitutterne nødt til at være til stede og være relevante der, hvor danskerne er. Og det er klart, at søgning på internettet om mulighederne for at få boliglån og få svar på sine spørgsmål, det er jo rigtig, rigtig vigtigt for mange danskere, og der sidder man på nettet, og så skal man også være til stede der i et hårdt konkurrencemiljø. Men det her siger vel også noget om, at I er klar til at betale mange penge, fordi I betaler, hvad skal man sige, fordi I tjener mange penge på kunderne? Nej, altså vi har et af de billigste boligfinansieringssystemer i verden. Så det er jo et udtryk for, at der er en god konkurrence, men det er også klart, det er jo vigtigt, at folk kan skifte institut, kan få oplysninger om mulighederne, og det skal være nemt, det skal være tilgængeligt, og det har kreditinstitutterne jo kun en interesse i at gøre til stede og hjælpe danskerne med hele tiden at kunne finde oplysninger, gøre det nemt og praktisk, hvordan kan jeg skifte institut, hvad har andre at byde på, og det er jo det, der er med til at holde konkurrencen i gang og give os de her meget, meget billige boliglån.
Og så kan jeg lige sige, lige nu, der koster søgningen boliglån 53 kroner for de virksomheder, der ligger i toppen af Google. Vi er tilbage med mere business 12.45. Og det er på en nyhedsdag, som tegner endnu en dag i ugen for Manchester. En by 300 km nordvest fra London, en by i sorg og en by i chok. Prøv at se med her, St. Anne's Square, som ligger i det centrale Manchester. Her kan man se, hvordan byen sørger over de mange døde. 22 mistede livet ved et terrorangreb for nu næsten en lille uge.